I Tyskland efterlod afslutningen på den anden verdenskrig et totalt nederlag og et sammenbrud uden for tilfælde. Det resultat var knyttet til de beslutninger, der blev truffet under Adolf Hitlers ledelse. Da han kom til magten i 1933, opererede landet allerede inden for økonomiske grænser, der var svære at omgå, og i en international position betinget af nederlaget i 1918. Hitler valgte en konkret måde at handle på over for det scenarie og fastholdt den uden afvigelser. I løbet af de følgende år blev pladsen til at korrigere kursen stadig mindre, ikke på grund af mangel på advarsler, men på grund af den valgte retning. Til sidst blev resultatet en krig påbegyndt under forhold, der gav lidt spillerum for en langvarig eller stabil løsning. Hvordan endte en kæde af politiske beslutninger med at føre Tyskland til det punkt? Før Hitler en magt fanget i sine egne begrænsninger. Den tyske økonomi var designet til at producere, transformere og eksportere, men ikke til at opretholde sig selv alene. Dens vækst afhang konstant af adgang til udlandet. Tyskland manglede en tilstrækkelig base af råvarer og en fødevareproduktion, der var i stand til at dække befolkningens behov. For at opretholde sin levestandard, sin beskæftigelse og sin industrielle aktivitet, havde det brug for at importere store mængder af basisressourcer og samtidig afsætte sine produkter på internationale markeder. Gensidig afhængighed var ikke et strategisk valg, men en strukturel betingelse. Og det problem blev endnu mere tydeligt efter den første verdenskrig. Nederlaget havde ikke kun politiske konsekvenser, men ændrede dybt den økonomiske ramme, som Tyskland skulle operere i. Til forskel fra 1945 indebar overgivelsen i 1918 ikke en total genopbygning af systemet, men en tvetydig situation, hvor Tyskland bevarede sin industrielle base, men forblev begrænset i sit internationale handlerum. I den sammenhæng blev økonomien det vigtigste felt, hvor landet kunne forsøge at genvinde indflydelse. I årene under Weimar-republikken opstod en strategi, der placerede økonomien i centrum for udenrigspolitikken. I stedet for at satse på magtløsninger, søgte denne linje at revidere de begrænsninger, der var pålagt efter krigen, gennem økonomisk integration, handel og finansielt samarbejde. Målet var klart: at bruge den tyske industrielle vægt som løftestang til at normalisere sin internationale position uden at ty til konflikt. I den ramme havde fremkomsten af den amerikanske økonomi som en dominerende kraft transformeret den globale balance og gjort USA til en afgørende aktør. For Tyskland var etablering af finansielle og kommercielle forbindelser med det land ikke kun en økonomisk mulighed, men en måde at kompensere for sin politiske og militære svaghed over for andre europæiske magter. Den amerikanske kredit, de udenlandske investeringer og den monetære stabilitet blev set som nøgleværktøjer til at opretholde den tyske økonomi. Stabiliseringen af den tyske valuta i 1920'erne og tilgangen af udenlandsk kapital muliggjorde en periode med relativ velstand. I løbet af disse år kunne Tyskland opretholde en højere levestandard, end det ville have været muligt, hvis det udelukkende havde været afhængigt af et handelsoverskud. Systemet fungerede, fordi den eksterne gældsætning kompenserede for manglen på egne ressourcer. Denne løsning havde dog en skjult omkostning: den øgede landets afhængighed af finansielle beslutninger truffet uden for dets grænser. I slutningen af 1920'erne begyndte de opsparede spændinger at blive synlige. Omfanget af udlandsgælden voksede betydeligt, og balancen mellem indtægter og forpligtelser blev stadig mere prekær. Tyskland var ikke i en position med sammenbrud, men dets fejlmargen var minimal. Enhver forstyrrelse i det internationale finansielle system kunne udløse en kædereaktion. Den valgte vej accelererede vækst uden udvej. Den 1. februar 1933, knap 2 dage efter at have overtaget embedet som kansler, talte Adolf Hitler for første gang til nationen via radioen. Talen var anspændt, han svedte, var nervøs og var bevidst om det politiske øjeblik, han gennemgik. Fra starten gjorde han det klart, at Tyskland efter hans mening havde været fanget i mere end et årti i en opløsningsproces, der startede med overgivelsen i november 1918 og blev uddybet af den efterfølgende kommunistiske revolution. For ham var det vendepunkt stadig centralt, selv nu, hvor han lige var kommet til magten.
I praktiske vendinger lovede han et 4-årigt program med det formål at redde det tyske bondestand, eliminere massearbejdsløsheden og reformere statens funktion, som han beskrev som kaotisk på grund af overlapning af kompetencer mellem riget, forbundsstaterne og de lokale myndigheder. Men den forsigtige tone varede meget kort. 2 dage senere, inviteret af general Werner von Blomberg, den nyudnævnte forsvarsminister, udtrykte Hitler sig med større åbenhed over for den militære ledelse. Han genoptog idéer, der allerede var udviklet i Mein Kampf og i hans senere manuskript, kendt som Den anden bog. Der hævdede han, at kampen for livsrum var den eneste redningsvej for Tyskland, og at indenrigspolitikken skulle tjene til at skabe de nødvendige betingelser for genoprustning. Ødelæggelsen af marxismen, den økonomiske genopbygning og redningen af bondestanden var ikke mål i sig selv, men midler til det mål. På kort sigt var prioriteten at undslippe den strategiske omringning fra Frankrig og dets allierede. På lang sigt overvejede han ekspansion mod øst og germaniseringen af disse territorier. For Hitler kunne økonomisk forandring kun opnås gennem politisk magt og kamp. Den 9. februar 1933, da han præsiderede over kabinetudvalget med ansvar for jobskabelse, gjorde han prioriteringsrækkefølgen endnu mere klar. Han påpegede, at Tysklands fremtid udelukkende afhang af genopbygningen af Wehrmacht, og at i enhver konflikt mellem militære behov og andre økonomiske eller sociale krav, skulle hærens interesser gennemføres uden undtagelse. På trods af denne orientering pålagde den politiske kalender grænser. Valget den 5. marts var afgørende. Ved valgene i 1903 og 1932 havde næsten 19 millioner vælgere ikke støttet noget sammenhængende program for økonomisk genopretning, og i 1932 havde det nationalsocialistiske parti ikke oversteget en tredjedel af vælgerkorpset. For at sikre et solidt flertal var det afgørende ikke at alarmere befolkningen med handlinger, der antydede umiddelbare udenrigspolitiske eventyr. Finansministeriet forblev under kontrol af Lutz Graf Schwerin von Krosigk, en indædt modstander af jobskabelse finansieret med kredit. Hans Luther forblev i spidsen for Reichsbank. Alfred Hugenberg, leder af DNVP, besatte økonomi- og landbrugsministerierne og delte denne modstand mod en hurtig udvidelse af de offentlige udgifter. Og alligevel levede valgresultaterne ikke op til forventningerne hos Hitler eller Goebbels. Nazisterne opnåede ikke absolut flertal, ikke engang ved at ty til intimidering. Alligevel opnåede Hitler gennem pres på det katolske centrum de nødvendige 2/3 for at vedtage bemyndigelsesloven den 23. marts 1933, hvilket tillod regeringen at lovgive ved dekret. Fra det øjeblik kombinerede regimet skinnet af lovlighed med systematisk brug af vold. I foråret det år blev der udløst en bølge af overgreb mod kommunister, socialdemokrater og jøder. De socialistiske fagforeninger, som troede på muligheden for en form for samarbejde, deltog i fejringen af den 1. maj. Den næste dag besatte SA deres hovedkvarterer, konfiskerede aktiver og midler, beløbende sig til hundreder af millioner af rigsmark og overlod kontrollen med arbejderbevægelsen til Robert Ley i spidsen for den tyske arbejdsfront. For at gennemtvinge løndisciplin udnævnte riget regionale arbejdsformyndere med direkte myndighed over lønninger og arbejdsforhold. I april 1933 forsvarede arbejdsminister Franz Selde et omfattende program for jobskabelse finansieret med kredit, som svingede mellem 1000 og 1600 millioner rigsmark. Sideløbende skete der centrale ændringer i det finansielle apparat. Hans Luther blev sendt til Washington, Hjalmar Schacht vendte tilbage til formandsposten for Reichsbank, og Fritz Reinhardt blev udnævnt til statssekretær i Finansministeriet. Programmet, der bar hans navn, blev vedtaget den 28. maj og officielt annonceret den 1. juni 1933. Det løb op i 1000 millioner rigsmark, et betydeligt tal, når man tager i betragtning, at rigets faste udgifter i regnskabsåret 1902 og 30-33 kun havde været på 1950 millioner. Midlerne blev rettet mod landbosættelser, vejbyggeri og boliger og blev finansieret gennem kredit. På det tidspunkt med omkring 6 millioner arbejdsløse og en industri, der fungerede under halvdelen af sin kapacitet, anså mange økonomer en ekspansion uden umiddelbar risiko for inflation for mulig.
Systemet arvet fra Schleicher betalte entreprenører med gældsbeviser, garanteret af offentlige banker, som derefter blev diskonteret i Reichsbank med forpligtelse til at afdrage dem senere via skatter eller langfristet gæld. Propagandaen præsenterede resultaterne som spektakulære. I Østpreussen proklamerede Gauleiter Erich Koch den totale forsvinden af arbejdsløshed på blot 6 måneder og forsikrede, at de 123.000 registrerede ledige var blevet absorberet før juli 1923. I virkeligheden var der tale om en propagandaoperation. Hermann Göring koncentrerede en uforholdsmæssig mængde ressourcer der, og tusindvis af arbejdsløse blev tvunget til at arbejde i kammeratskabslejre. Den model blev gentaget i andre regioner, selvom størstedelen af projekterne gavnede landdistrikter. De store industribyer oplevede knap nok forbedringer. En relevant del af midlerne blev omdirigeret til de såkaldte særlige foranstaltninger, som mellem 1903 og 3 og 1904 og 3 beløb sig til omkring 203 millioner rigsmark øremærket til infrastruktur af militær karakter. Alligevel fortsatte arbejdsløsheden med at falde i løbet af 1903 og 3. I september var antallet af ledige faldet til under 4 millioner, selvom der var frygt for en stigning i løbet af vinteren. For at undgå dette blev et andet Reinhardt-program lanceret med 500 millioner rigsmark til reparationer og yderligere 300 millioner i realkreditstøtte. I 1904 og 3 blev der ikke afsat nye midler til civil beskæftigelse. Imens skred genoprustningen hurtigt frem. Den 8. juni 1903 og 3 blev en rustningsplan til en værdi af 35.000 millioner rigsmark vedtaget til gennemførelse over 8 år, hvilket indebar en årlig udgift tæt på 4.400 millioner i en økonomi, hvis nationalindkomst lå på omkring 43.000 millioner. Militærudgifterne, som udgjorde omkring 1% af nationalindkomsten i 1903 og 3, nærmede sig 10% i 1905 og 3. For at finansiere dette tydede regimet til mekanismer uden for budgettet. MEFO-veksler, udstedt af et dækselskab bakket op af store konsortier som Krupp og Siemens, gjorde det muligt at skjule det reelle omfang af udgifterne. I 1904 og 3 nåede de militære udlæg mindst 4.000 millioner rigsmark, hvilket oversteg halvdelen af de statslige udgifter til varer og tjenesteydelser, og i 1905 og 3 steg den andel til omkring 73%. Samtidig uddybedes valutakrisen. I begyndelsen af 1903 og 3 lå de tyske reserver stadig omkring 800 millioner rigsmark. Ved sommeren var de reduceret til det halve, og i juni 1904 og 3 faldt de til under 100 millioner. Importen trak sig sammen til kun at repræsentere en minimal brøkdel af niveauerne før 1901 og 3. Den 14. juni 1904 og 3 suspenderede regeringen alle valutabetalinger svarende til udlandsgælden. Storbritannien svarede igen med sanktioner, og det bilaterale forhold endte på randen af en handelskrig. Da staten pålagde den militære prioritet. Mandag den 20. februar 1903 og 3 klokken 6 om aftenen blev en gruppe på omkring 25 erhvervsfolk indkaldt til et privat møde i Hermann Görings villa, som på det tidspunkt fungerede som formand for Rigsdagen. Der skulle Adolf Hitler, allerede udnævnt til rigskansler, redegøre for sin politiske linje. Blandt de tilstedeværende var centrale skikkelser i den tyske industri som Georg von Schnitzler, næstkommanderende i IG Farben, Gustav Krupp von Bohlen und Halbach, chef for Krupp-konsortiet og formand for Rigsforeningen for Tysk Industri, og Albert Wöckler, administrerende direktør for Vereinigte Stahlwerke, verdens næststørste stålproducent. Sammen med dem mødte også erhvervsfolk af mellemrung op, uden en sammenlignelig vægt i den tyske industristruktur. Gæsterne blev først modtaget af Göring og af Hjalmar Schacht. Hitler dukkede op senere efter en længere ventetid. De, der forventede en teknisk redegørelse om økonomisk politik, fik den ikke. I stedet præsenterede Hitler en tale centreret om den generelle politiske situation og behovet for en radikal ændring af den eksisterende orden. Han hævdede, at erfaringen fra årene efter krigen havde vist, at privat virksomhed ikke kunne opretholdes under et demokratisk system.
Ifølge ham skulle økonomien støtte sig til personlig autoritet og individuel ledelse, mens demokrati og liberalisme uundgåeligt førte til socialdemokrati og kommunisme. Hitler erklærede, at tiden med interne splittelser var forbi, og at regimet ikke ville vise overbærenhed over for sine fjender på venstrefløjen. Han erklærede, at tiden var inde til fuldstændig at knuse den politiske modstander. Han forklarede, at den næste fase ville begynde efter valget den 5. marts. Hvis nationalsocialisterne opnåede 3 og 3 yderligere mandater, ville foranstaltningerne mod kommunisterne blive anvendt af konstitutionel vej. Men han gjorde det klart, at uanset valgresultatet ville der ikke ske tilbagetog, og at hvis stemmeurnerne ikke løste situationen, ville beslutningen blive gennemtvunget med andre midler. Han accepterede ikke spørgsmål og forklarede ikke konkret, hvad han forventede af erhvervsfolkene. Han kom ikke for at forhandle, men for at meddele sine hensigter. For de tilstedeværende var budskabet utvetydigt. Den nye kansler havde til hensigt at gøre ende på det parlamentariske system, eliminere den politiske venstrefløj, og var villig til at bruge magt for at opnå det. På det møde blev der ikke nævnt antijødiske politikker eller planer om territorial ekspansion. Talens omdrejningspunkt var konfrontationen mellem højre og venstre. Efter Hitlers indlæg forklarede Göring det umiddelbare formål med mødet. Han påpegede, at den tyske industri havde en direkte interesse i kampen mod venstrefløjen, og at den derfor skulle yde et passende økonomisk bidrag. Han indikerede, at det offer ville være lettere at påtage sig, hvis erhvervsfolkene forstod, at valget den 5. marts sandsynligvis ville blive det sidste i mange år. Gustav Kropp, som havde forberedt noter til en detaljeret økonomisk debat, besluttede ikke at fremlægge dem. Han begrænsede sig til at udtrykke, at alle de tilstedeværende var enige om nødvendigheden af hurtigt at løse den politiske situation, og at industrien støttede en stærk regering, der garanterede stabilitet for den økonomiske udvikling. Efter denne udveksling trak Hitler og Göring sig tilbage, og Schacht overtog styringen af mødet. Han foreslog oprettelsen af en valgfond på 3 millioner rigsmark til at finansiere nationalsocialisterne og deres nationalistiske allierede. I løbet af de følgende uger indsamlede Schacht bidrag fra 17 erhvervsgrupper. IG Farben ydede den største individuelle donation, efterfulgt af Deutsche Bank og Foreningen for Minedriftindustrien. Virksomheder fra elsektoren og arrangørerne af biludstillingen i Berlin bidrog også. Disse bidrag gjorde det muligt for partiet at gennemføre en afgørende valgkamp i et øjeblik med ekstrem mangel på midler. Da magten først var konsolideret, bevægede regimet sig mod en dyb reorganisering af den politiske og sociale orden. Elimineringen af kollektive modvægte tillod en vertikal koncentration af autoritet, mens staten demonterede alle strukturer, der var i stand til at handle autonomt, herunder de paramilitære organisationer fra selve den nationalsocialistiske bevægelse efter de lange knivsnat. Resultatet var en omfattende social afmobilisering og en effektiv underordning af samfundet under statens top. Inden for erhvervslivet gav denne nye orden ejere og ledere en næsten absolut kontrol i deres virksomheder. Loven til regulering af det nationale arbejde fra januar 1904 og 3DU fastfrøs lønninger og afskaffede uafhængige kollektive overenskomstforhandlinger. Selvom de nominelle lønninger var lavere end i slutningen af 1920'erne, var priserne også faldet, så lettelsen i de reelle omkostninger var begrænset. Reduktionen af lønudgifterne blev primært opnået gennem afskedigelser og nedsat arbejdstid. Alligevel skabte kombinationen af kontrollerede lønninger, ødelæggelse af fagforeninger og tolerance over for karteldannelse et gunstigt miljø for overskud. Men den stabilitet havde grænser. Mens industriens interne dagsorden favoriserede autoritarisme, forblev dens internationale vision tilhænger af multilateral handel og fri bevægelighed for kapital. Store industrisektorer som stål, kul og kemi var integreret i internationale karteller og afhængige af udenrigshandel. Regimets voksende protektionistiske orientering og sammenbruddet i verdensøkonomien stødte sammen med disse interesser. Fra 1903 og 3DU pålagde staten et system af økonomisk kontrol uden for tilfælde i fredstid. Den nye plan regulerede adgangen til importerede råvarer, skabte et omfattende bureaukrati og betingede eksporten af subsidieordninger finansieret af afgifter på industrien. For at styre dette netværk skabte regimet obligatoriske erhvervsorganisationer,
der integrerede alle virksomheder i hierarkiske grupper under opsyn af rigets økonomiministerium. På det grundlag strakte den statslige kontrol sig også til de store industrikarteller. Der blev givet tilladelse til obligatoriske karteller, der blev pålagt mindstepriser, og disse organer fik kapacitet til at regulere investeringer og reorganisere hele sektorer. Denne struktur garanterede prisstabilitet og høje overskud, selvom staten begrænsede udbetalingen af udbytte for at gennemtvinge akkumulering af interne reserver, øremærket til investering og genoprustning. På trods af den voksende statslige indgriben var industrien ikke en passiv aktør. De voksende overskud gjorde det muligt at genopbygge balancer, der var skadet af depressionen, og finansiere en investeringsproces uden for tilfælde. Regimet havde brug for industrien, ikke kun af økonomiske årsager, men på grund af dens tekniske og organisatoriske kapacitet. Virksomhederne bidrog med den nødvendige viden til at udvikle nøgleteknologier orienteret mod selvforsyning og genoprustning. Dette forhold nåede sit klareste udtryk i sektorer som kemi, stål og produktion af syntetisk brændstof, hvor store konsortier samarbejdede tæt med staten for at garantere strategiske forsyninger. Den tyske industri blev således en essentiel komponent i regimets produktionskapacitet og integrerede sig i et system, hvor virksomhedernes overskud og statslige mål bevægede sig parallelt. Uret begynder at gå. Set på afstand begyndte nedstigningen mod krigen ikke i 1909 og 3 men 4 år tidligere. I oktober 1905 og 3 lancerede Italien et uprovokeret angreb mod Abessinien. I maj 1906 og 3 var kejser Haile Selassie blevet tvunget i eksil, og territoriet forblev under et besættelsesregime, der forårsagede 100.000 af etiopieres død. Kort efter, i juli 1906 og 3 gjorde højreorienterede officerer oprør mod Folkefrontsregeringen i Spanien, og landet blev fanget i en blodig borgerkrig. Samtidig i Asien brød den japanske politiske balance sammen, da premierminister Okada Keisuke blev erstattet af udenrigsminister Hirota Koki, som var tilhænger af krig. I 1907 og 3 vendte den åbne konflikt tilbage til Kina. Tyskland efterlod ingen tvivl om sin position inden for denne voksende polarisering. Hitler støttede Mussolini i Afrika og udnyttede Frankrigs og Storbritanniens distraktion til at sende tropper til Rhinen, hvilket åbenlyst overtrådte Versailles-traktaten. I løbet af sommeren 1906 og 3 overførte tyske transportfly Franco og hans tropper fra Marokko til den spanske halvø. Kort efter trådte Condorlegionen i kamp over Madrid. I november samme år forselede Tyskland en alliance med Japan gennem Antikominternpagten. Krigstruslen var så indlysende, at verdens førende forsikringsmarked, Lloyd's of London, holdt op med at tilbyde dækning mod væbnede konflikter før slutningen af 1936. Spørgsmålet var ikke længere, om der eksisterede fare, men om krigen kunne undgås. Frankrig og Storbritannien forsøgte at gøre det, ikke fordi de anså sig selv for svage, men fordi de frygtede, at en konflikt primært ville gavne USA, Sovjetunionen og Japan. Det vestlige svar havde 3 akser. Den første var at styrke sin defensive kapacitet over for den tyske genoprustning. Den anden bestod i at genoprette det økonomiske samarbejde mellem Frankrig, Storbritannien og USA efter den store depression. Den tredje var at søge en pakke af indrømmelser, der kunne integrere Hitler i en varig fredsaftale. Efter genvalget af Roosevelt i november 1906 og 3 blev ideen om en europæisk konference om nedrustning, handel og kolonier genaktiveret. London foretrak dog at gå frem skridt for skridt og kun forhandle fra en sikker militær position. Efter Rhinkrisen begyndte naziregimet at projicere et billede af normalitet. De olympiske lege i Berlin i 1906 og 3 og verdensudstillingen i Paris det følgende år viste et ordentligt Tyskland over for omverdenen. Arbejdsløsheden faldt, økonomien voksede, og for millioner af hjem syntes livet at stabilisere sig. Den åbne vold fra de første år var aftaget, og i en periode trådte selv den antisemitiske retorik i baggrunden. Sammenlignet med den italienske aggression i Afrika, den japanske krig i Asien eller Moskva-processerne, fremstod Hitlers regering for mange observatører som mindre ekstrem. I Storbritannien og Frankrig herskede en vilje til at acceptere et autoritært Tyskland i Europa.
En aftale med Vesten i 1906 og Tredive ville ikke have bragt regimets interne magt i fare. Det ville også være blevet accepteret af flertallet af tyskerne, som nærede dyb frygt for endnu en europæisk krig og ville have set en stabilisering af status quo som en lettelse. Inden for den tyske økonomi begyndte opmærksomheden at flytte sig fra det indre marked mod udenrigshandlen. Det største problem var adgangen til råvarer, som afhang af at øge eksporten. I foråret 1906 og Tredive var der gunstige tegn. Flere vigtige økonomier var i bedring. Kun landene i guldblokken, anført af Frankrig, var stadig fastlåste. Trods disse muligheder afviste Hitler enhver tilnærmelse. Han tolkede folkefrontsregeringerne i Frankrig og Spanien som tegn på en global kommunistisk offensiv. I 1906 og Tredive vendte de centrale temaer i hans antisemitiske vision tilbage med styrke. For Hitler var der intet rum for kompromis. Støttet af Göring og af hæren undgik han de vestlige forslag, der søgte at bremse genoprustningen mod økonomiske indrømmelser. Privat var Hitler fra sommeren 1906 og Tredive direkte. Han ville forberede Tyskland på krig. Han havde ikke opgivet sit centrale mål om at udvide det tyske livsrum og vidste, at det indebar en væbnet konflikt. Hans hensigt var at maksimere sandsynligheden for succes gennem en systematisk økonomisk og militær forberedelse. Denne strategiske beslutning fik umiddelbare konsekvenser for retningen af genoprustningsindsatsen. Den oprindelige plan, designet af Schacht i 1903 og Tredive, satte klare grænser. Men fra 1905 og Tredive accelererede processen. Frankrig og Storbritannien svarede på den tyske genoprustning ved at udvide deres egen militære indsats. Tyskland reagerede ved at hæve tempoet endnu mere. Størrelsen på den planlagte hær voksede hurtigt, og der blev gennemført en modernisering, som prioriterede kampvogne og flyvevåben. De økonomiske konsekvenser var øjeblikkelige. De væbnede styrker krævede mængder af importerede råvarer, der var langt større end året før. Samtidig slap valutareserverne op. I begyndelsen af 1906 og Tredive stod Tyskland over for en kritisk mangel på metaller, gummi og olie. Nøgleindustrier advarede om alvorlige afbrydelser i produktionen. Dette sammenstød åbnede en kløft i ledelsen. Schacht konfronterede hæren, Kepler og Göring. Kun Hitler kunne løse konflikten. Efter genmilitariseringen af Rhinen traf han en vigtig beslutning. Den 4. april 1906 og Tredive udnævnte han Göring til særlig kommissær for råvarer og valuta. Hans opgave var ikke at balancere civile og militære behov, men at garantere den fortsatte krigsforberedelse. I løbet af de følgende måneder gennemførte Göring et radikalt skifte. Muligheden for umiddelbar krig blev diskuteret åbent. De militære planer blev udvidet yderligere. Hæren projekterede en enorm styrke, som krævede en industriel mobilisering uden lige. Interne rapporter advarede om, at når først den genoprustning var fuldført, kunne maskineriet ikke standses uden alvorlige konsekvenser. Hvis hæren ikke blev brugt, ville systemet bryde sammen. Spørgsmålet om krig holdt op med at være abstrakt. I sommeren 1906 og Tredive skrev Hitler personligt et afgørende memorandum. I det fastslog han, at hæren skulle være klar om 4 år, og at økonomien skulle være egnet til krig inden for samme tidsramme. Han afviste enhver løsning baseret på international handel og krævede en fremskyndelse af importsubstitution uden hensyn til omkostninger eller tekniske forhindringer. Dette dokument forsejlede kursen. Der ville ikke ske nogen devaluering eller moderering af genoprustningen. Göring modtog ekstraordinære beføjelser til at lede 4-årsplanen. I slutningen af 1906 og Tredive begyndte den tyske økonomi at operere, som om krigen var nært forestående. Tildelingen af stål, råvarer og arbejdskraft kom under central kontrol. Spændingen mellem militære mål og økonomiske grænser kunne ikke længere skjules. I 1907 og Tredive begyndte systemet at vise revner. Manglen på stål tvang til strenge rationeringer. Store programmer blev forsinket. Genoprustningen skred ikke frem i det forventede tempo. For eneste gang i perioden før krigen holdt militærudgifterne op med at vokse betydeligt. Fra det øjeblik blev spillerummet mindre. Uret var begyndt at gå. Virkningen af Anschluss, mere magt, mindre spillerum. Om morgenen den 11. marts 1908 og Tredive forvandlede et rutinemæssigt møde i handelsudvalget hos IG Farben sig pludselig til noget helt andet.
Det, der indtil da var blevet diskuteret som en fjern mulighed, det såkaldte tilfælde M, det vil sige de foranstaltninger, der skulle træffes i en militær nødsituation, holdt op med at være en teoretisk øvelse. Før klokken 10 om morgenen begyndte foruroligende nyheder at indløbe. Fra Deutsche Gasoline AG, et datterselskab i gruppen, blev det rapporteret, at der var givet instrukser om at tanke alle tankstationer i Bayern og i andre områder i det sydlige Tyskland nær den tjekkiske grænse. Kort efter blev det meddelt fra Burghausen, at talrige arbejdere allerede var blevet indkaldt til tjeneste. Mobiliseringen i Bayern var i gang. Uden officiel information før langt ud på aftenen, vidste direktørerne ikke, om der sammen med indmarchen i Østrig, som allerede blev anset for sikker, også ville ske en hurtig fremrykning mod Tjekkoslovakiet med alle de internationale implikationer, det ville medføre. Delegationen fra IG Farben, som var på vej til Cannes for at forhandle om et internationalt molybdenkartel, blev kaldt hjem i hast. I den sammenhæng fik diskussionen om råvarer en helt ny betydning. Det, der indtil da var blevet behandlet abstrakt, blev pludselig opfattet som en umiddelbar trussel. Anneksionen af Østrig begyndte samme 11. marts og var fuldbyrdet 2 dage senere. Det var et klassisk udenrigspolitisk kup, sammenligneligt med genmilitariseringen af Rhinen i 1906 og 1933. Siden slutningen af 1907 og 1933 var den tyske aggression mod Tjekkoslovakiet allerede på bordet, og Østrig repræsenterede et logisk skridt for at ændre magtbalancen i Centraleuropa. Presset mod Wien var blevet intensiveret siden begyndelsen af 1908 og 1933. Italien havde gjort det klart, at det var koncentreret om Middelhavet og ikke havde interesse i at forsvare Østrigs uafhængighed. Hitler underkastede først kansler Kurt Schuschnigg en række ultimata og udnyttede derefter fejlen ved at udskrive en folkeafstemning om uafhængighed. For at forhindre den gennemførte Wehrmacht en delvis mobilisering og besatte landet med støtte fra det lokale naziparti. De øvrige europæiske magter havde intet spillerum til at reagere. Fra et økonomisk synspunkt betød Østrig en øjeblikkelig, omend begrænset forstærkning. Anneksionen tilføjede mindre end 8% til den tyske industriproduktion. Det sværindustri var begrænset, men omfattede et nøgleaktiv, Österreichisch Alpine Montaggesellschaft, som ejede Erzberg, et enormt bjerg af jernmalm af høj kvalitet. I stedet for at blive integreret i de store private stålkonsortier, blev dette aktivt absorberet af Reichswerke Hermann Göring, hvilket udvidede den tyske økonomiske indflydelse mod Sydøsteuropa. Den primære fordel var dog indlemmelsen af en underudnyttet arbejdsstyrke. Anneksionen tilføjede mere end 400.000 arbejdsløse til det tyske register, hvilket markant udvidede den tilgængelige arbejdsreserve. På det eksterne plan var virkningen tvetydig. På lang sigt delte Østrig de samme strukturelle problemer som Tyskland. Afhængighed af import af fødevarer og råvarer og vanskeligheder med at opretholde tilstrækkelig eksport. En vedvarende bedring kunne kun forværre betalingsbalanceproblemerne. På kort sigt tillod indførelsen af den tyske valutakontrol dog en massiv beslaglæggelse af reserver. Alene den østrigske centralbank bidrog med hundredvis af millioner i guld og fremmed valuta. I alt fordoblede byttet de tyske reserver, netop som den eksterne situation var kritisk. De private reserver var allerede opbrugt, og faldet i verdenshandlen i første halvdel af 1908 og 1933 forværrede underskuddet. I nogle måneder lettede anneksionen et pres, som ellers ville have tvunget til øjeblikkelige nedskæringer. Udover det finansielle aspekt transformerede Anschluss Tysklands strategiske position. Wien blev igen centrum for udvekslingerne i Sydøsteuropa. Lande som Ungarn og Jugoslavien øgede drastisk deres handelsmæssige afhængighed af Tyskland. Tjekkoslovakiet blev derimod praktisk talt omringet. Selvom besættelsen var fredelig og den vestlige reaktion moderat, begyndte frygten for en europæisk krig at materialisere sig. I Prag oplevede man uger med panik. Rygter om en forestående offensiv førte til mobiliseringer og diplomatiske advarsler fra London og Paris. I den sammenhæng endte de militære krav med at vinde over 4-årsplanen, som ophørte med at fungere som et planlægningsinstrument og overgik til at fungere som en nødinstans. Prognoserne for syntetisk produktion af brændstof, sprængstoffer og krudt blev underlagt ekstraordinære ordrer med absolut prioritet. Ressourcer blev koncentreret i den kemiske industri og flyindustrien,
og tildelingerne af stål blev tvangsmæssigt omfordelt til den militære sektor. I sommeren 1908 og 1930 betød denne reorientering, at mere end 4% af den tyske stålproduktion blev opsuget af genoprustning og autarki. Nedskæringerne blev gennemført brat. Det civile byggeri blev praktisk talt standset. Realkredit blev begrænset, og de private opsparinger blev omdirigeret til statslig finansiering. Jernbanesystemet, berøvet stål og materiel, begyndte at bryde sammen under det kombinerede pres fra økonomien og de militære behov. Forsinkelser, nedbrud og rationeringer blev synlige selv for befolkningen. Det samme pres forplantede sig direkte til arbejdsmarkedet. Arbejdsløsheden var praktisk talt forsvundet, og manglen på arbejdskraft var generel. Lønstoppet forhindrede en spontan omfordeling til de prioriterede sektorer, hvorfor staten skred til administrativ mobilisering af arbejdet. Der blev indført udtømmende registre og dekreter, der tillod at omplacere arbejdere efter rigets behov. Selvom direkte tvang ikke var normen, var princippet blevet fastlagt. Hvis genoprustningen krævede det, kunne staten gribe ind i ethvert individs arbejdsliv. Landbruget var en af de hårdest ramte sektorer. Flugten af arbejdere mod industrien og byggeriet efterlod landet med en kritisk mangel. Høsten afhang i stigende grad af hjælpearbejdskraft, herunder unge og soldater. Frygten for en fødevarekrise vejede tungt i de politiske beslutninger i sommeren 1908 og 1930. Hele systemet fungerede allerede under et konstant pres uden spillerum til at absorbere nye stød. 1939, der var intet at vinde ved at vente. Få dage efter München-aftalen udarbejdede Reichsbankens økonomiske afdeling et internt memorandum, som aldrig forlod institutionen, men som markerede den endelige afslutning på en etape. I det dokument blev det hævdet, at Hitler med indlemmelsen af Sudeterlandet i riget havde fuldført en opgave uden for tilfælde. På mindre end 5 år havde Tyskland genvundet sin militære frihed, den suveræne kontrol over sit territorium og havde integreret Saarland, Østrig og Sudeterlandet. Landet var gået fra at være en politisk irrelevant magt til at blive den dominerende kraft på det europæiske kontinent. Ikke engang Bismarck havde opnået noget sammenligneligt, og alt dette var opnået uden at fremprovokere en krig. Hjalmar Schacht gentog den diagnose få uger senere over for Kapitalmarkedsudvalget, bestående af repræsentanter fra Finansministeriet, Økonomiministeriet og Reichsbanken selv. Her erklærede han lige ud, at Tyskland allerede befandt sig på tærsklen til inflation. Siden foråret 1908 og 1930 styrede rigets finanser mod katastrofen. Finansministeriet overlevede dag for dag, og centralbanken var blevet tvunget til at skabe penge på inflationær vis. For Reichsbanken markerede det punkt et historisk vendepunkt. I politisk forstand havde Tyskland ikke længere udstående territoriale krav i Europa. Efter München havde Hitler erklæret sig tilfreds. Ifølge centralbanken skulle det skifte nu afspejles i pengepolitikken. Valutaen skulle holde op med at understøtte en ekspansiv magtpolitik og i stedet bakke op om en etape med fredelig opbygning. Udfordringen var sammenlignelig med den, Frederik den Store havde stået overfor efter Syvårskrigen, Peel efter Napoleonskrigene eller Mussolini efter Abessinien, at transformere en krigsøkonomi til en fredsøkonomi. Reichsbanken advarede om, at den overgang ikke ville være uden risici. At fortsætte med at finansiere statens udgifter gennem monetær ekspansion ville kun øge det overskydende købekraft, som kun kunne holdes nede ved at udvide et stadig tungere kontrolapparat. Det ville indebære en fortsat forringelse af levestandarden, hvis politiske og sociale konsekvenser ikke behøvede nærmere detaljer. I stedet for at forstærke dæmningerne, var det nødvendigt at reducere det pres, der blev udøvet mod dem. Den foreslåede løsning bestod i at dræne den overskydende likviditet gennem langfristede obligationer og frem for alt hurtigt at øge produktionen af forbrugsgoder. Kun et reelt udbud af produkter kunne absorbere en del af den opsparede købekraft. Til det formål var det bydende nødvendigt at reducere den statslige produktion, der ikke blev markedsført, og som i 1908 og 1930 repræsenterede nær ved 30% af industriproduktionen, og reorientere den mod det indenlandske forbrug. Men alt det afhang af en forudsætning, at øge eksporten. En alvorlig betalingsbalancekrise ville være fatal for den offentlige tillid og bringe ethvert forsøg på justering i fare. Memorandummet sluttede med en klar advarsel.
Den nationalsocialistiske ledelse havde formået at undgå en krig, der ville have sat dens tidligere succeser på spil. Men nu måtte den undgå en inflation, hvis virkninger kunne være næsten lige så farlige. Problemet var svært, men overkommeligt, hvis der blev handlet hurtigt og beslutsomt. Den evaluering tog udgangspunkt i en falsk præmis. Hitler anså ikke opbygningen af et stort Tyskland for at være vejen til ende. Efter München følte han sig langt fra at være tilfreds, frustreret. Tjekkoslovakiet eksisterede stadig, og de vestlige magter havde vist deres grænser. For Hitler og for den militære overkommando stod det klart, at Tyskland ville blive nødt til at konfrontere Vesten, før det kunne kaste sig ud i en stor ekspansion mod øst. Det strategiske skifte fik øjeblikkelige konsekvenser. Samme dag som München-aftalen noterede general Thomas i sin dagbog, at der var modtaget ordre om at forberede en krig mod England med horisont i 1942. 2 uger senere annoncerede Göring et nyt rustningsprogram af et hidtil uset omfang. Luftwaffe skulle femdobles, hæren skulle anskaffe store mængder offensive våben, og flåden skulle fremskynde en ambitiøs plan for skibsbyggeri. Dertil kom massive krav om brændstof, gummi, sprængstoffer og en hastende udvidelse af transportinfrastrukturen. Kravene var kolossale. Hæren krævede for 1909 og tredive næsten en fjerdedel af hele landets stålproduktion. Flyvevåbnet projekterede en styrke på mere end 20.000 fly. Flåden lancerede Plan Z, som var beregnet til at konkurrere med Royal Navy på mindre end et årti. For at opretholde den indsats var det nødvendigt radikalt at underordne hele den civile økonomi Wehrmachts behov. I efteråret 1938 blev det afgørende skridt taget. Reichsbanken konkluderede, at en fredsøkonomis metoder ikke længere var tilstrækkelige, og at man måtte ty til instrumenter tilhørende en krigsøkonomi. Göring oprettede rigets forsvarsråd, og med støtte fra OKW blev en total reorganisering indledt. Befolkningen skulle registreres for at tildele arbejdskraft centralt. Civile projekter blev standset, fabrikker blev inspiceret, hele sektorer blev overtaget, og ressourcer blev koncentreret om bevæbning. Trods den indsats var planerne uigennemførlige. At tredoble produktionen af rustningsmateriel fra det niveau, der allerede var nået i 1938, var uforenligt med blot at opretholde et skind af et normalt liv. Programmerne for Luftwaffe og flåden krævede mængder af brændstof og råvarer, som langt oversteg rigets reelle kapaciteter. I slutningen af 1938 forværredes den finansielle situation desuden brat. Efter en kort optimisme efter München lukkede kapitalmarkedet. En stor gældsudstedelse i november slog eklatant fejl. Riget stod på randen af betalingsstandsning og kunne kun opretholdes gennem salg af aktiver og trykning af penge. Reichsbanken gjorde det klart, at økonomien var overbelastet og at der ikke fandtes tekniske løsninger. Det eneste reelle alternativ var at skære drastisk i de civile og militære udgifter. Schacht forsøgte at advare Hitler en sidste gang. I januar 1909 og 1939 afleverede Reichsbanken en ny rapport, hvori den påpegede, at pengemængden var vokset mere på 10 måneder end i de foregående 5 år, at pris- og lønstrukturen var brudt sammen, og at kvaliteten af forbrugsgoder hurtigt blev ringere. Der eksisterede ingen mekanisme, der var i stand til at undgå et monetært sammenbrud, hvis udgifterne fortsatte med at ekspandere uden grænser. Svaret var kontant. Schacht og Reichsbankens ledelse blev fjernet. Institutionen overgik til Walter Funk, og enhver formelrestriktion på skabelsen af penge blev elimineret. De militære udgifter fortsatte i stor skala, men den reelle grænse pålagde sig igen. Manglen på valuta og råvarer. I 1939 ramte nedskæringerne hæren og Luftwaffe for fuld kraft. Ammunitionsproduktionen styrtdykkede. Hele våbenprogrammer blev aflyst eller reduceret. Lagrene rakte kun til få ugers intens kamp. Hæren var stor og trænet, men den var langt fra fuldt udrustet. Alligevel vidste Hitler, at Tyskland på det tidspunkt rådede over den mest talrige og velforberedte hær i Europa. I den sammenhæng blev beslutningen truffet uden spillerum for udsættelse. Økonomien havde nået sin maksimumsgrænse og kunne ikke bære en større genoprustning eller en længere ventetid. Med pagten med Sovjetunionen eliminerede Hitler den umiddelbare risiko for en tofrontskrig og sikrede sig essentielle råvarer.
Ud fra den logik blev det at angribe i september 1909 og Tredio den eneste udvej. Der var intet at vinde ved at vente. Da Polen blev målet. I slutningen af marts 1939, efter sin hjemkomst fra Memel, begyndte Hitler at gå ud fra, at Polen ikke ville acceptere hans plan. Den polske ambassadør, Józef Lipski, skulle vende tilbage fra Warszawa den 26. marts, men allerede før det stod det klart, at den polske regering ikke var villig til at give indrømmelser. Denne konstatering tvang til en genovervejelse af den strategiske situation. Man havde længe overvejet en begrænset aktion omkring Danzig, men enhver brug af magt ville næsten med sikkerhed medføre en polsk tilslutning til Storbritannien. Den polske mobilisering den 23. marts forstærkede den udlægning. Som følge heraf blev Polen anset for at være en politisk hindring, der skulle neutraliseres, hvilket indebar at rykke den tyske grænse længere ind i landet. Der var ikke tale om en umiddelbar operation, men hæren skulle begynde at forberede de tilsvarende scenarier. Hitler fremlagde disse idéer den 25. marts i en samtale med general Walter von Brauchitsch, hærens øverstkommanderende. Brauchitsch handlede ikke. Den, der tog initiativet, var Wilhelm Keitel, chef for OKW, værnemagtens overkommando. Der havde længe eksisteret en strid mellem OKW og hærens generalstab, OKH, om hvem der skulle udstede de generelle strategiske retningslinjer. Keitel, støttet af andre officerer, der var fuldstændig loyale over for Hitler, udnyttede lejligheden til at gennemtvinge OKW's autoritet. Den 27. marts satte Keitel Walter Valimon, chef for OKW's planlægningsafdeling, i arbejde. Opgaven blev præsenteret som en revision af det årlige direktiv for koordinering af de væbnede styrker. Indtil da eksisterede der kun defensive ordrer for Vestfronten, udstedt af hæren i januar 1909 og Tredio, med det formål at dæmme op for et muligt fransk angreb. 3 arméer var tildelt det forsvar, mens resten af styrkerne overvågede de østlige grænser. Valimont rykkede hurtigt frem. På trods af sin position i OK Dobadev var han officer i hæren og anså den defensive struktur, der var skabt det foregående år, for unødigt kompleks. Han kontaktede Heinrich von Stülpnagel, underdirektør i hærens generalstab, og sammen udarbejdede de et nyt direktiv, således at hæren bevarede et spillerum i dens udførelse. I slutningen af marts var det første udkast klar. Det bestod af 3 dele: foranstaltninger mod overraskelsesangreb, krig mod Polen under navnet Fall Weiss og en begrænset aktion mod Danzig. Da Keitel præsenterede teksten for Hitler, var kun delen vedrørende Polen færdig. Dokumentet blev maskinskrevet med stor skrift og bragt personligt til Rigskancelliet. Mellem den 25. og den 31. marts forværredes den politiske situation hurtigt. Lipski afviste det sidste tyske tilbud. Den polske minister Josef Beck overbragte en højtidelig advarsel om Danzig. Samtidig begyndte Hitler at skærpe sin holdning. Den 27. marts noterede Josef Goebbels, at polakkerne var fjender af natur. Kort efter kom nyheden om den britiske garanti til Polen. Da han hørte den, reagerede Hitler med raseri, slog i marmorbordet i kancelliet og lovede at forberede et ødelæggende svar. Den 1. april rejste Hitler til Wilhelmshaven til søsætningen af slagskibet Tirpitz. Der gennemgik han, ud over ceremonier og taler, de udkast Keitel havde præsenteret. Han beordrede, at forberedelserne til at angribe Polen skulle være klar til at tillade en aktion på ethvert tidspunkt efter den 1. september. OKW skulle fastlægge en detaljeret tidsplan og indsamle alle nødvendige rapporter inden den 1. maj. Samme dag holdt Hitler en offentlig tale, hvor han angreb Storbritannien og Polen hårdt. Han fordømte den britiske politik, forsvarede den tyske styrke og gjorde det klart, at de eksisterende aftaler kun havde værdi, så længe de tjente Tyskland. Derefter intensiverede den tyske presse sine angreb mod London. Den 3. april udstedte Keitel de aftalte ordre. Man undgik at fremprovokere politiske uroligheder indtil tidspunktet for det endelige slag. Hovedmålet var stadig forberedelsen til en konflikt med de vestlige demokratier. Polen skulle isoleres, angribes pludseligt og besejres hurtigt, når øjeblikket kom. I løbet af april opretholdt Hitler et skin af tilbageholdenhed. Myndighederne i Danzig modtog instrukser om ikke at fremprovokere hændelser. De tyske ambassader skulle bevare roen.
Samtidig rykkede Storbritannien frem med sit netværk af alliancer, hvilket øgede følelsen af omringning i Berlin. Den 28. april indkaldte Hitler Rigsdagen. I sin tale afviste han offentligt et initiativ fra præsident Roosevelt, opsagde ikke angrebspagten med Polen og annullerede den tysk-britiske flådeaftale. Sideløbende afleverede de tyske ambassader formelle memorandumer i Warszawa og London, der retfærdiggjorde disse beslutninger. Bag denne verbale optrapning valgte den tyske ledelse stadig at holde visse taktiske muligheder åbne. Berlin satsede stadig på, at det politiske og diplomatiske pres kunne ændre den polske holdning uden straks at ty til en væbnet konfrontation. Som følge heraf blev der endnu ikke iværksat direkte provokationer i Danzig eller operationer med det formål at fremtvinge en hændelse. I august gik situationen ind i sin afsluttende fase. Hitler besluttede praktisk talt at afbryde al diplomatisk kommunikation med Warszawa, Paris og London. De tyske ambassadører blev tilbageholdt i Berlin, og ambassaden i Warszawa fik ordre til at indtage en rent modtagende holdning. Sikkerheden for de tyske statsborgere i Polen ophørte med at være en prioritet. Rapporter om påståede polske grusomheder ville blive brugt til propagandistiske formål. Den 12. august fastsatte Hitler datoen for angrebet. Dag X blev sat til den 26. august. 2 dage senere begyndte han at forberede de militære ledere psykologisk. Han forsikrede, at Storbritannien og Frankrig ikke ville gribe ind, og at krigen ville blive lokaliseret. Den 22. august samlede han de øverste militære chefer på Berghof. Der erklærede han, at Polen skulle knuses, og at pagten med Sovjetunionen havde neutraliseret enhver indgriben fra øst. Han insisterede på, at krigen med Vesten var uundgåelig, men at Polen skulle besejres først. Han beordrede at handle med absolut hårdhed og uden medfølelse. Den 25. august, mens tropperne allerede var i bevægelse, gav Hitler den endelige ordre til angreb. Men samme dag kom 2 afgørende nyheder. Først underskrivelsen af den britisk-polske traktat. Kort efter meddelte Italien, at det ikke var i stand til at gå ind i krigen, hvis konflikten blev udvidet. Over for denne dobbelte konstatering tøvede Hitler. Efter at have rådført sig med Keitel, Brauchitsch og Göring, beordrede han at standse offensiven. Sidst på eftermiddagen blev der sendt hasteordre om at trække enhederne tilbage. De fleste nåede at stoppe i tide, selvom visse dekoperationer allerede var i gang. Krigen var blevet beordret, og i sidste øjeblik udskudt. Den endelige udførelse af en allerede truffen beslutning. Klokken 4:45 om morgenen den 1. september 1909, og 3 dive vågnede den sovende by Danzig til krigens første eksplosioner. De 11 tommer kanoner på slagskibet Schleswig-Holstein åbnede ild mod den polske garnison på Vesterplatte. Samtidig krydsede Stuka styrtbombefly byens himmel, mens lokale styrker fra landets politi angreb de polske jernbanefunktionærer, der havde forskanset sig på centralstationen. Blandt alle modstandslommer var det posthuset på Heveliusplads, der ydede modstand i længst tid. Dets stenmure på mere end 1 meter i tykkelse, forstærket med sandsække og pansrede skodder, havde forvandlet det til en improviseret fæstning. En feltkanon slog hul i hovedindgangen, men det var først, da brandmænd sprøjtede benzin ind i kældrene og satte ild til bygningen, at de 51 forsvarere blev tvunget ud. Ifølge tysk militærlov var de ikke uniformerede soldater, og deres forsvar blev erklæret ulovligt. De overlevende blev henrettet som Franks tireurs efter en krigsret afholdt en måned senere. Vesterplatte ydede en endnu hårdere modstand. Schleswig-Holsteins artilleri med for flade skudbaner formåede knap nok at beskadige betonbefæstningerne. Det flåde detachement, der var gået i land fra skibet, trængte ind i de polske linjer, men blev slået tilbage. Et andet angreb klokken 9 om morgenen, hvor SS-enheder deltog, mislykkedes ligeledes. Forsvarerne, beskyttet i betonbunkere og bevæbnet med 88 mm kanoner, hvis eksistens var ukendt for den tyske efterretningstjeneste, ydede voldsom modstand. I de første stormløb mistede angrebsstyrkerne omkring 35% af deres mandskab i form af dræbte og sårede. Skydækket forhindrede luftstøtte indtil langt ud på eftermiddagen, hvor 3 Stukaer bombede positionen uden mærkbare resultater.
I Rigskancelliet opstod der derefter en voldsom strid mellem Himmler og Hess, som forsøgte at fravriste flåden operationen for at overdrage den til SS. Endelig overtog hæren kontrollen med operationerne. Næste dag bombede tyske destroyere forsvarsværkerne fra søsiden. Trods bombardementerne holdt Vesterplatte stand i yderligere 5 dage. På den vestlige flanke af fristaden gik polske styrker til modangreb med stor kraft i et desperat forsøg på at aflaste garnisonen, idet de pressede Danzigs forsvarstropper tilbage over grænsen og lagde Sopot under artilleriild. Det var en tapper indsats, men dømt til at mislykkes. Elementer fra det 19. armékorps i den 4. armé og fra den 207. infanteridivision rykkede frem gennem den nordlige del af korridoren for at omringe Gdynia og de polske befæstninger på Hel-halvøen. Garnisonen i Gdynia kæmpede med beslutsomhed og evakuerede sine styrker mod Hel, hvis forsvar holdt stand indtil den 2. oktober. Resterne af den polske flåde, destroyeren Witscher og minelæggeren Gryf, afviste det første tyske flådeangreb og beskadigede 2 destroyere alvorligt, hvoraf den ene sank på vej tilbage til Danzig, før de blev sænket af styrtbombefly. Af de 5 polske ubåde lykkedes det 2 at flygte og slutte sig til den frie polske flåde i skotsk farvand, mens 3, der var beskadigede, søgte internering i Sverige. På land mislykkedes de omhyggeligt planlagte angreb mod broerne over Vistula i Dirschau og Graudenz. Planen for Dirschau afhang af at infiltrere et kompagni stormingeniører i et godstog, der skulle ankomme til broen præcis på tidspunktet for angrebets start. Et pansertog skulle følge efter for at yde dækningsild. Toget krydsede grænsen i Simonsdorf, hvor der var en lille polsk toldpost og en station betjent af funktionærer og jernbanearbejdere. Listigheden blev opdaget med det samme. Sporskifterne afledte pansertoget, og der blev slået alarm. De lokale nazister svarede igen med en brutal gengældelse. Alle de polakker, de kunne finde, blev jagtet og myrdet. Deres kroppe blev kastet i en fællesgrav med et skilt, hvorpå der stod: "Her hviler det polske mindretal." Broen i Dirschau blev sprængt under beskydning. I Graudenz lykkedes det en Abwehrkommando at trænge gennem de polske linjer, men den blev standset af egne tyske tropper og spildte timer på at diskutere sin identitet. Samme eftermiddag ødelagde polakkerne broen. Imens mødte den tyske hovedfremrykning knap nok forhindringer. Overlegenheden var overvældende i mænd, bevæbning, træning og ledelse. Panser og motoriserede enheder krydsede de polske sletter, Luftwaffe dominerede luften og angreb de polske tropper, hver gang de forsøgte at omgruppere sig. Bagved rykkede Heydrichs politistyrker frem, utålmodige over den langsommelighed, hvormed de såkaldte polske kriminelle blev dømt og henrettet. Krigens første offer døde endda før den første affyring. Han hed Franz Honiok, en sælger af landbrugsmaskiner, der var blevet anholdt den 3. august og udvalgt som konserve til en provokation. Natten til den 31. august blev han bedøvet af en SS-læge og bragt bevidstløs til radiostationen i Gleiwitz. Der simulerede en SS-kommando et polsk angreb. Forsøget på at udsende en meddelelse var kluntet og kort. Efter få minutter blev Honiok henrettet, og hans lig efterladt på stedet. Andre lig, hidrørerne fra Sachsenhausen, blev brugt til at forstærke scenen. Episoden varede omkring 13 minutter. Den blev spredt af den tyske presse, men blev snart begravet, indtil den dukkede op igen i Nürnberg i 1946. I Berlin blev kancelliet fra middag den 1. og 3. august fyldt med de mænd, der stod Hitler nærmest. Goebbels, Himmler, Göring, Ribbentrop, Keitel og Brauchitsch bevægede sig i en konstant kommen og gåen. Hitler underskrev den nat direktiv nummer 1 for krigsførelsen. Det erklærede alle politiske veje for udtømte og beordrede at handle med magt, idet han insisterede på, at ansvaret for konflikten skulle påhvile Storbritannien og Frankrig. 5:04 om morgenen udsendte Berlin Radio Hitlers proklamation til værnemagten. Kort efter trådte Rigsdagen sammen. Hitler talte med synlig nervøsitet, idet han gentog anklager mod Polen og proklamerede den tyske styrke. Reaktionen var kølig. I Danzig overtog Gauleiter Forster kontrollen, annullerede den lokale forfatning og proklamerede indlemmelsen i riget. I London ankom de første nyheder fragmenteret. Rapporter om bombninger over Krakow, Katowice og Warszawa hobede sig op i løbet af morgenen.
Det britiske kabinet mødtes midt i forvirring og vantro. Alligevel blev der beordret mobilisering, fødevarekontrol og censur. Evakueringen af civile begyndte efter allerede forberedte planer. Natten mellem den 1. og 2. september var markeret af desperate mæglingsforsøg. I Paris tøvede den franske regering mellem krig og en konference. I Rom besluttede Mussolini at holde sig udenfor. I Berlin fortsatte maskineriet med at rykke frem. 5:00 om morgenen den 3. september blev det britiske ultimatum afleveret i Berlin. Det gav en frist indtil 11:00 til at standse aggressionen og trække tropperne ud af Polen. Der kom intet svar. 11:00 gik Storbritannien i krig med Tyskland. Kort efter præsenterede Frankrig sit eget ultimatum. 17:00 gik det også i krig. Samme dag sænkede en tysk ubåd SS Athenia, hvilket forårsagede 128 døde. I London talte Neville Chamberlain i radioen med en træt og alvorlig stemme. Han meddelte, at landet var i krig. I Berlin forblev Hitler tavs. Den sidste dør var blevet lukket.